os. Så, men jeg vil i hvert fald på Svendborg Marineforenings vegne, så vil jeg gerne byde jer alle sammen hjertelig velkommen til denne her kammeratskabsdag. Og jeg har lidt praktiske oplysninger. Det er, at toiletter de findes ude i foyeren. Og der er 2 udskænkningssteder her. Det har I allerede fundet ud af, hvor I kan få fyldt op. Husk, hvis det er, I skal have mere øl end det, I har nu, så tag jeres glas med op og få det fyldt op, for vi har ikke glas til at udskifte for hver gang. Under jeres kuverttallerken, der ligger der en lille bombe. Den bombe, den repræsenterer en genstand. Øl, vin, vand, eller hvad I nu har lyst til at få. Og det vil jeg bede jer om at benytte jer af. Det er med i arrangementet her. Så har vi sikret lidt underholdning med Karolinekoret. Og efterfølgende, så vil vi indtage Skipperlapskovs. Skipperlapskovs, den uddeles også fra 2 forskellige steder heroppe, og vi tager det og deler op, sådan så det er de 2 borde yderst, der kommer først op og henter Skipperlapskovs, og så de 2 midterbord. Ja, de 3 midterbord, det må vi så lige, de 2 yderste bord, og så det yderste bord til sidst. Når så vi har indtaget Skipperlapskovsen, så får vi underholdning med en Poulsen af en Panduro, som tidligere har været med Svendborg Sejlerskole, og Jens Kok, som spiller på banjo, og så Erik Rasmussen, som er medlem af Nyborg Marineforening. Han spiller på klarinet og saxofon. Så det skal nok blive en fornøjelig aften. Meget af det, der er her, det er nogle sange, som vi alle sammen kan synge med på, og det er hjertelig velkommen til at benytte jer af og synge med. Så en anden praktisk oplysning. Barnet, de lukker kl. 23, sådan så I kan komme hjem og i seng og være klar til morgendagens strabasser. Og så har jeg desværre en lille ændring til programmet i morgen, og det er, at Søværnets Tamburkorps har desværre måttet melde forfald, og det er vi selvfølgelig rigtig kede af. Men nu er det sådan, at vi her i Svendborg har en garde, Peter Mosgarden, som vi har kunnet få til at tage over og gå i front, sådan så vi får stadigvæk march igennem byen. Og det er vi selvfølgelig utroligt taknemmelige for, at det har kunne lade sig gøre og få dem til at stå for marchen. Sådan lige for en praktisk oplysning, så kan jeg oplyse, at Peter Mosgarden, den blev stiftet i forbindelse med Svendborgs 700-års købstadsjubilæum i 1953. Der blev 60 rødhårede drenge i sømandsuniformer sendt rundt til 28 havnebyer for at reklamere for Svendborg og købstadsjubilæum. Garden har været et stort aktiv for byen. De har deltaget i utrolig mange